lavet lektier i dag? Sander. Jeg er dum, hva'? Jeg synes bare, at os to, vi kan bare det hele, hva'? Vi er rigtig gode til skolearbejde og sådan noget. I'm fucked up! If you're not drunk, ladies and gentlemen, get ready to get fucked up. Let's do it! Ha ha! LMFAO, you know it. Let's go! Everybody! Shots, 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 shots. Everybody! Hey, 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 hey. Let me see you do it. Hey, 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 hey. Var du for lækker, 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 lækker. Hej drenge. Drenge, hvilken video skal du se? Det ved jeg ikke. Hej drenge! Drenge! Ja, vi skal tage den der ud til højre der. Hej, jeg fik sagt på varmt der i dag. Hvad siger du? Det er så varmt i togene til dags. Det er så varmt i dag. Hvor er vågnet? Jeg bliver helt vågnet. Hvad? Er du våd, Therese? Jeg er træt efter i går. Hård styrketræning og det hele vej. Du skal se, hvad det er. Hej, Kalle. Ja. Hvor er det? Drenge, jeg skal bare lige øve mig til sådan noget gymnastik der med sådan noget dans og sådan noget. Så I skal ikke tage mig til ham og sådan noget. Jeg går bare i gang med dreng. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at your baby. Vi spiller tennis, det er mig. Hej, undskyld, jeg kommer for sent. Jeg har lige været til træning. Men det bliver du. Jeg er lige Nej. 30 nu. Det gjorde Sebastian bare overhovedet ikke. Nej. Nej, det sagde han ikke. Det gjorde han ikke. Nej. Ulle gider mig godt dæmpe lidt. Hold kæft, Jeppe! Din fucking pikkud! Fucking narrøv, mand! Faggot! Jeg forstår det ikke nogle gange, så burde vi bare spille noget, tror jeg. Fuck det nøjeren der, afrikaner. Mr. Bombastic. So, the recipe for a good relationship. You've written some keywords, and the first one is extreme hardcore sex. Staffinator? Can I go to the bathroom? Yes, please. Ja, du skal se noget. Bananer med cupcakes i dem. Kan du ikke forstå, hvor fantastisk det er? Jeg forstår ikke. Du forstår. Nej, jeg tager... Katrine, hvad synes du så om udviklingen i den sorte bandekrig gennem Jamen, jeg kan godt lide det med piger, hvis de må få lov til. Nu lukker du røv, mand! Inden jeg kommer derovre og tæsker dig! Altså, piger, de skal have lov til at snakke frit, uden mænd skal komme og bare komme med deres fucking mening hele tiden! Det vil være så rart. Tak. Frank Patrick, gider du ikke lige godt lade være? Egentlig ikke. Hold nu kæft, Patrick, og lad være! Tak. Undskyld, Niels. Velkommen. Ja, hvad så Raven? Hvad er det, du spiller? Fodboldmanager. Det kan jeg syge. Hvad så, Ravn? Er det en rigtig fodboldkamp, du ser? Fuck, tror du selv, Mads? Så det er en rigtig fodboldkamp, du ser?
And it was awkward. Situation is absurd. Irregular and awkward. Such a feeling is not heard. We gotta fight. Amber? Kælebasseret? Se hvor hot det er på de her billeder. Synes det er cute? Jo, Petri, du Jeg har også fået lille hår. Ja, det er godt. Petri, det er fint. Prøv at se. Jeg har set din. Du skal se. Ja, din hår er flot, Petri. Nå. Er ikke bare hot her også? Jo, du var sød. Og jeg synes, jeg er totalt hot. Hårdest i klassen. Okay. If you wanna be my lover, you gotta get with my friend. Børn, i dag skal vi have om narcissisme i samfundsfag. Så hvis der måske er nogen af jer, der har en idé om, hvad det måske kunne være, så må I gerne række hånden op. Ja, Mathilde. Narcissisme. Det er sådan, hvor man tager en sort mand eller barn uden skov og binder ham fast til et træ, og så skyder man ham. Forkert. Nå, ja, det ved jeg. Det er jo nazisme. Nej, det er racisme. Ej, Mathilde. Er det ikke Rasmus? Cecilia, har du et bedre bud? Jamen, altså, jeg ved det ikke, men er det ikke der, hvor man narcissisme, hvor man udstiller sig selv, for eksempel på Facebook og andre medier? Nej, det er... Jo, Mathilde. Nej. Jo. Nej. Mathilde. Nej. Mathilde. Det er. Cecilie, stop. Mathilde. Det er det ikke. Mathilde. Det er det ikke. Mathilde. Mathilde. Må ikke stå fra. Kom her. Nej, skal ikke tro, du har ret. Kom her. Ansigt. Du er træt af dig. Det krøller. Mathilde, det er slut. Nej, det er afsted. Stop. Du vil ikke gøre noget. Du er så aggressiv. Kom her. Ej, stop. Det er slut. Heldig for dig, jeg skal tisse. Hey. Hvor blev hun af? Mathilde!